Okay. Stine, smilet, det er næsten ikke til at tage fejl af. Hvordan var det at være tilbage efter en lang pause? Det var fantastisk. Altså, jeg havde aldrig nogensinde troet, at jeg skulle stå på en håndboldbane igen. Og pludselig så står man og med Tia-logoet på brystet, og det var bare fantastisk. Og så slutter vi af med en sejr det mod Buxte Hude, som er et rigtig, rigtig godt hold. Så det er rigtig, rigtig vigtigt, og det er super dejlig fornemmelse. Du var meget nervøs inden kampen og kom på banen og ærgerede dig lidt over en brændt bold, og du får tilkæmpet dig nogle straffe, og så får du en forløsende scoring, hvor smilet heller ikke var til at tage fejl af. Hvad er det, der løber sådan igennem hovedet på dig, når du løber på banen derinde i dag? Men det vigtigste for mig var bare at nyde det i dag. Jeg var tilbage, og jeg kunne spille håndbold igen, og det var bare en fantastisk følelse. Selvfølgelig var jeg nervøs, fordi at puha hele set oppe, og det var lang tid siden, jeg havde stået og varmet op sammen med nogle andre piger. Så det var bare rigtig, rigtig dejligt. Jeg nød at spille håndbold, og det håber jeg også, man kunne se ud fra tilskuerrækkerne. To sejre, to kampe til København håndbold. Hvordan tænker I frem mod i morgen? Kan vi gå hele vejen? Nu handler det om at nyde de her to sejre i dag, og det har vi fortjent. Vi har slået nogle rigtig gode hold, og i morgen så er der fuld fokus, og så må vi se, hvem vi skal møde i semifinalen. Så jeg tror på os, og nu må vi se, hvad der sker.